Nu er vi på. Film lige stangen, så vi kan se, der er noget der. Ja, nu er vi på. Så film ned til fisken også, hvis den springer her. Du skal have den længere ind. Ja. Så er der sgu fejde. Og ham, der har dagens anden fisk på, han står lige hernede. Kommer nu opad nu? Ja, han kommer lige stille. Han er helt af herinde. Ja. Hvis det er en havørred, så nakker vi. Så fanden er noget med hjem. Kom nu. Nu kommer den op, gør den ikke det? Ind med linen for sagen, sådan der stram. Lidt igen her. Kommer nu sådan. Du har nettet, ikke? Jo. Indtil det, så tror jeg bare, at vi prøver at se, om vi kan få den. Jamen, jeg kan tage den herinde, hvis det der. Heroppe ad. Hvad siger du? Så vi prøver bare at se, om vi kan få den listet lidt heroppe ad. Fordi... Er det ikke rart her? Jo. Men det er op til mig jo, ikke? Det er klart så fedt det her, mand. Der skider jeg på, om den ryger lige om lidt. Kæft, den går, hva'? Den bare helt dernede, mand. Bare lad den gå. Så slæk linen lidt, så det kommer tilbage igen. Det må ikke springe. Jeg tror du, Simon, jeg kunne godt tænke mig, at du gik dernede af. Okay. Med nettet. Fordi, prøv at lægge bare lige, jeg tror, at den kommer op igen. Du filmer bare. Der står han, ja. Den er langt nede, din. Ja. Den er helt nede i pumphuset. Ja, og det var ikke godt. Nu kommer den igen. Bare den går ud i åen. Prøv at se, hvad der sker, hvis vi giver den lidt line. Ja. Bare op med stangen, så du har trykket på den. Jamen ikke, hvis jeg skal, så er der backing, du. Ja, nu er det langt ude i åen, ja. Jamen, den kommer lige om lidt, Per. Jeg prøver at gå lidt ned mod den. Nej, det bliver stående. Du kan ikke hente den alligevel, jo. Ja. Den skal vende. Den skal vende. Må godt. Ja, det ved jeg fandme ikke. Hvad? Kommer aldrig nogensinde heroppe igen. Så skal du kan ikke gå længere i træ alligevel her. Jeg kan ikke se fisken alligevel, Per. Hvad siger du? Jeg kan ikke se fisken alligevel, ja. Nej, det er så du filmer bare. Det er ikke fordi, man har sådan vildt meget erfaring med sådan noget. Men jeg tror, det er vigtigt, at du har stangen opad, så den får. Prøv at se, hvor langt nede den er. Jeg kan ikke se den. Hold da kæft, så kan jeg gå det helt andet. Skal jeg gøre det? Jeg kan se den anden. Ja.